en nyuddannet sygeplejerske. Hun kom direkte fra skolen, havde fået sit første job og var således godt på vej i psykiatrien. I'm sexy and I know it. Hun følte sig selvsikker, for hun vidste jo alt om det at være sygeplejerske, og havde alt det nyeste teori med i rygsækken. Iført det nye, flotte, blanke skilt og den nye røde sygeplejerskenål. Det kunne kun gå godt. Flere gange i løbet af dagen måtte hun bare se sig selv i spejlet og smile til sig selv. Jeg ser fandme godt ud i dag, sagde hun højt, og tænkte, at patienterne og arbejdsgiverne var yderst heldige at få lov at lære hende at kende. I nærheden af Lyns strålende personlighed vil selv den mest alvorlige psykose snart fordampe, og der kan ikke gå lang tid, før indlæggelsestallene på afdelingen vil falde. De vil kalde mig den nye Florence Nightingale, inden året er om. Nogen vil måske sige, at hun var grandiøs, optaget af forestillinger om ubegrænset succes, magt og skønhed. En, der havde brug for ubegrænset beundring, har urealistiske forventninger om, at man har krav på at blive behandlet særligt favorabelt. Men akker ved. Realitetens kolde og ubarmhjertige væsen skulle snart vise sig for den unge sygeplejerske. Patienterne blev ikke spontant kureret, blot de var nær hende. Medicinrummet var et virvar af obskure, ukendte piller, og dokumentationskravene var uoverskuelige og umulige at nå. Hun begyndte at ryste på hænderne, følte sig uviden, ligegyldig og ensom. Hvorfor havde ingen fortalt, at det hele var så svært? Det er også fordi, jeg ikke duer til noget, tænkte hun ynkeligt. Mine kolleger synes sikkert, at jeg er elendig til mit arbejde. Hun græd mange salte tårer og kunne ikke sove om natten og var fuldstændig udmattet om dagen. Nogen ville måske vurdere, at hun var nedtrykt og trist, havde manglende energi, nedsat lyst og interesse samt nedsat selvtillid og selvfølelse. Heldigvis havde den unge sygeplejerske en god afdelingsleder, som med det samme fornemmede hendes frustrationer og vanskeligheder. Jeg sender dig på introduktionskursus, sagde afdelingslederen og gav hende knus. Ugen efter blev den unge sygeplejerske indkvarteret i kurhussalen på Sankt Hans sammen med et hav af andre nye faglige ledelsesfælder. Sammen blev de i 3 hele dage bombarderet med faglige oplæg, personlige patientfortællinger og kage. Som forløbet skred frem, var det en ren recovery-proces for den unge sygeplejerske. Fællesskabet med de andre nye sygeplejersker gav hende fornyet håb og lyst til at gøre en forskel i psykiatrien. Pludselig kunne hun se en mening med det hele. Teori og praksis blev forenet i en højere enhed, og der blev skabt en form for balance mellem de høje ambitioner og det at tillade sig selv ikke at vide alt som ny. Langsomt blev hendes selvværd og faglige selvtillid bygget op. Hun fandt sig til rette på afdelingen, jonglerede medicinen som en pro og begyndte sågar at udfordre de tavse rutiner i hverdagen. Hun blev mere bevidst om egne grænser, men bestemt også om sine forser. Hun sov bedre om natten og tænkte, jeg er godt på vej til at blive en god psykiatrisk sygeplejerske. Her vil jeg gerne arbejde lykkelig til min dages ende.